Man kan tale om en armslængde mellem politikerne, der altså betaler via vores allesammen skattekroner til medierne, hvis der taler om en armslængde. Man kan tale om en armslængde mellem politikerne, der altså betaler via vores allesammen skattekroner til medierne, hvis der taler om en armslængde. Politikerne bestemmer jo sådan set, det er det, de er valgt til. Det håber ham der på. Politikerne bestemmer jo sådan set, det er det, de er valgt til. Det håber ham der på. Det håber ham der på, måske. Kan man sige? Man kan tale om en armslængde mellem politikerne, der altså betaler via vores allesammen skattekroner til medierne. Hvis der taler om en armslængde. Kan man sige?